Hej, jeg hedder Frederik. Jeg er professionel løber, og så har jeg en professionsbachelor i ernæring og sundhed. Jeg har fået æren af at få lov til at svare på nogle spørgsmål her i forhold til grænser, og mennesket har en fysisk grænse. Og det i sig selv, synes jeg, er et sindssygt fedt og svært emne. Fordi der er klart nogle ting, som begrænser os fysisk. Vi kan so far ikke flyve uden hjælp. Vi kan so far løbe lige omkring 10 sekunder på 100 meter, lige lidt under. Kan man komme til at løbe 0 sekunder, 1 sekund, måske. Har vores krop godt af det? Jeg tvivler, hvis vi skal op i den fart der. Det er sindssygt spændende. Der har været nogle kurver på, om man kan løbe for eksempel 7 sekunder på 100 meter om nogle år. Den udvikling, der har været igennem de seneste år, er voldsom. For 100 år siden kunne man ikke løbe under 11 sekunder. Nu kan man løbe 9,5 sekunder på 100 meter. Og tilsvarende på 2, 4, 8, 1500 meter. Der sker nogle virkelig vilde ting nu her, rent fysisk med menneskekroppen. Så det er virkelig fedt og interessant at undersøge, hvilke fysiske begrænsninger vi har som menneske. Så jeg glæder mig rigtig meget til at høre om mere om, hvad I har fundet ud af i det her projekt. Men i forhold til min personlige performance, og hvordan jeg skubber mine grænser fysisk i løb, jamen for det første, hvis jeg går ud og løber en 100 meter nu, vil jeg nok løbe omkring 12 sekunder. Og det betyder jo, at når jeg kan løbe cirka 10 sekunder, når jeg er i konkurrence, så har jeg en difference der, som er altså 20% over, eller dårlig den performance, jeg laver til konkurrence, når jeg ikke er klar. Så jeg skal lave nogle opvarmningsting. Jeg skal gerne have min kropstemperatur op omkring 39 grader. Alt fungerer bedre muskulært i kroppen, i hvert fald sprint-wise, når vi er omkring 39 grader. Så det handler om, at vi får varmet muskulaturen godt op, og forbereder muskulaturen til de bevægelser, vi skal lave. Så det handler om at lave en masse sving og stræk og forberedende øvelser. Det handler om at få løbet nogle løb, som en del af min opvarmning. Og så drikker jeg ofte en kop kaffe, eller får en eller anden form for koffein inden. Når man indtager koffein, vil nervesystemet fungere hurtigere, eller nervesignalerne vil sendes hurtigere. Hvorfor det er en fordel for mig, når det gælder om at reagere på et splitsekund. Det gælder om 100 og 1000 dele, når vi løber konkurrence, alt efter man bliver 1'er eller 3'er måske endda. Så at kunne vinde bare en enkelt procent i nervesystemets tænding er sindssygt afgørende for mig i forhold til at skulle performe godt. Så opvarmning og tænding af nervesystemet er nogle af de vigtigste faktorer i forhold til de fysiske grænser i mit løb. Så er det klart, at der er en stor mental del også. Den skal man arbejde med, før man møder op til konkurrencen. Forberede sig på de ting, der er. Have en mental træner måske endda. Lære nogle værktøjer til at håndtere modgang for eksempel, eller hvad det kan være. For mig, hvis jeg bliver usikker på min konkurrence, eller min træning op til konkurrencen, eller nogle ting, så har jeg tillært mig nogle værktøjer, nogle vaner i forhold til, hvordan jeg håndterer det bedst muligt. Og det er også klart, det er noget, der presser mine fysiske grænser i løb. Og generelt er det et mega godt spørgsmål, mega svært at svare på. Generelt er det nogle virkelig gode spørgsmål, I har skrevet og sendt. Det næste spørgsmål lyder: har du nogle gode tips til at hjælpe andre med at skubbe deres grænser? Og det kommer helt sikkert an på, hvad for nogle grænser vi gerne vil skubbe. Hvis man gerne vil være bedre i skolen, så kræver det, at man gør en indsats på det arbejde, man laver i forhold til skolen, sine lektier, sine afleveringer, hvad det handler om der. Man får lyttet efter og prøver at koncentrere sig i undervisningen, forstå, hvad der foregår på tavlen og deltage aktivt. Noget af det, som hjælper mig mest med at lære, det er, at man lytter det og bearbejder det, om man skriver det ned, eller hvad man gør, men i hvert fald arbejder med det. Gør det nemmere for mig at forstå. Hvis man skal skubbe nogle fysiske grænser,
så tror jeg mere, det handler om, at man skal virkelig tro på sig selv. Man kan meget mere, end man tror. Så hvis man står i fitnesscenteret og gerne vil løfte lidt mere, jamen så skal man tro på sig selv og udfordre sig selv. Putte lidt flere kilo på en gang imellem. Stadigvæk med at passe på og gøre tingene ordentligt. Men udfordre sig selv og presse sig selv lidt. Der har været dokumenteret nogle cases i USA, hvor at mødre pludselig kan løfte en halv bil, fordi deres barn har været klemt fast under, og så kroppen kan meget mere, end man tror. Så et af mine bedste tips til at skubbe sine grænser, det er klart at tro på sig selv. Og så også forberede sig på, hvad det er, man gerne vil. Hvis man gerne vil blive bedre til at løbe 100 meter, man skal i hvert fald starte med at løbe noget mere 100 meter, end man gør i forvejen. Så skal man arbejde med nogle af de tekniske facetter, der er. Den løbeteknik, løbestil, den styrke, der er omkring. Så det kræver en hel masse arbejde. Det tror jeg gør, uanset hvad man vil skubbe sine grænser. Så kræver det noget forberedelse og noget arbejde. Jo mere forberedelse man laver, jo oftest gør det nemmere og kræver mindre arbejde. Ligesom hvis man har lavet sine ting i skolen, så er det klart til noget nemmere at være forberedt og være god og aktiv i klassen. Så forberedelse er sindssygt godt at tro på sig selv. Og så bare arbejde stenhårdt for det. Det er uanset hvad det drejer sig om. Hvad skal man spise for at kunne præstere bedre? Jamen igen, hvis man skal præstere godt i skolen, så skal man sørge for at få spist sin morgenmad, så man kan lytte og være klar. Eller sin frokost, eller hvor man nu er på dagen. Hvis det handler om min fysiske formåen på banen, jamen i de fleste sportsgrene, der er det klart, der vil på konkurrencedagen kulhydratrig kost være sindssygt vigtig. Jeg er uddannet, jeg tror jeg har sagt det, ernæring og sundhed, en professionsbachelor i ernæring og sundhed. Så den side af mig vil sige, at det er vigtigt at få en masse kulhydrater, sørge for, at ens væskebalance er i orden, og man i perioden op til også spise nok kulhydrater, nok protein i forhold til at få fyldt sine depoter op der. Sørge for, at ens vitaminer og mineraler er perfekt. Få spist sine grøntsager og frugter. I forhold til sprinterdelen af mig, hvis jeg skal tage udgangspunkt i, hvad jeg spiser for at præstere bedre, så kommer det helt an på, hvornår på dagen jeg skal konkurrere. Måltids timing er sindssygt vigtigt for mig. Det nytter ikke noget, at jeg spiser aftensmad 5 minutter, før jeg skal løbe konkurrence. Så har jeg 2 kilo mad liggende ekstra i maven, og det er ikke på nogen måde fordelagtigt for mig. Det er en ubehagelig følelse, plus jeg skal bære 2 kilo yderligere i min sport, om det er på 60, 100 eller 200 meter. Så det handler om at få i teorien så lidt mængde eller så lidt vægt mad som muligt med kalorieindhold, som dækker det behov, jeg har på dagen. Og det kan godt være, at jeg så skal løbe måske kl. 14. Så vil jeg ofte spise en sen morgenmad eller tidlig frokost. Og så er det mad, jeg spiser inden min konkurrence. Så kulhydrater, pasta, hvidt brød vil ofte være en form for sandwich, vil ofte være det, jeg spiser op til min konkurrence. Så er det klart, så spiser jeg noget igen efter min konkurrence, for at ligesom forberede mig til, at jeg skal træne igen dagen efter, eller hvad det kan være, men i hvert fald få opbygget og opfyldt mine depoter, så jeg er klar til at performe så godt som muligt igen ved næste lejlighed. Og sidste spørgsmål er, hvad er de mest optimale forhold, når man vil skubbe sine grænser? Mad, tidspunkt, søvn, vejr osv. Og igen er det meget individuelt. Der er mange forskel på A- og B-mennesker, så nogen vil helst præstere bedst om morgenen, hvor nogen vil hellere præstere bedst om aftenen. Jeg præsterer klart, ikke om det er bedst om aftenen, men jeg er ikke så god til, hvis konkurrencen ligger kl. 9 om morgenen formiddagen. Jeg kan sagtens lave en træning der, og sagtens lave noget, der fungerer fint, men hvis jeg skal top performe, som jeg skulle til et OL, eller et VM, eller et EM, så er jeg klar, så vil jeg hellere have, at det ligger i hvert fald efter middag. Og det kan godt være klokken 1, det kan også godt være klokken 18,
Men de der helt ydre timer klokken 8 om morgenen og klokken 8 om aftenen, det er ikke så meget mig. Det passer ikke så godt i min sådan daglige rytme i forhold til, hvordan mine søvnmønstre og sådan noget er. Så i forhold til tidspunkt, for mig er det typisk midt på dagen, men igen, det er meget individuelt. Og i forhold til mad, ja, det er jo også individuelt. Nogle kan godt lide at spise 4 timer før de skal præstere bedst. Nogle kan godt lide at spise et let måltid, men en time før. Så jeg tror, det er noget, man skal øve sig på. Lave noget forberedelse i forhold til det. Men klart, så skal man have dagene op til mad. Ordentlig mad. Du kan ikke bare spise pizza, cheeseburger og McDonald's og blandt selv slik. Det handler om, at vi skal have nogle rigtige fødevarer, frugt og grønt, få fyldt nogle ordentlige ting i maven. Det vil gavne alle, uanset hvad for en type performance man skal lave. Om det er i skolen at fokusere, om det er at skulle løbe en maraton, eller om det skal løbe en 100 meter hos mig. Eller man skal spille fodbold eller håndbold, eller hvad man går til. Så det er klart individuelt, men man skal følge nogle basic ting. Så kommer man langt. Så kan man begynde, når man har styr på sin kost og sin søvn og sin træning, og begynde at indtage for eksempel koffein, drikke en kop kaffe og arbejde med det. Jeg skal sige, nu har jeg været løber i snart 15 år, så jeg har mit sådan basic på plads. Så man skal have sit basic på plads, før man begynder at eksperimentere med alle mulige ting, som giver de sidste få procenter. Det er meget vigtigt, at man har styr på sine basic ting, før man begynder at drikke prime som et eller andet. Eller, det handler virkelig om at få styr på sine grundprincipper. Når man kan dem, så kan man begynde at arbejde med de små ting. Ligesom i skolen, vi skal lære at stave, før vi kan skrive vores stil. Eller vi skal lære at plusse, før vi kan lave store regnestykker med matematik. Så der er sådan nogle stepping stones til at blive super god og kunne skubbe sine grænser helt enormt. Man kan skubbe sine grænser helt enormt til at starte med, og så bliver der mindre og mindre at gøre. Og det er, når vi når helt ned til, hvor der ikke rigtig er noget at gøre, man kan begynde at se ind i de her ting. I starten, der kan de fleste skubbe deres grænser. I hvert fald en del. Så det handler om at tro på sig selv og arbejde stenhårdt. Det kommer vi sindssygt langt med i forhold til at skubbe vores grænser. I forhold til søvn, uanset om vi skal performe på allerhøjeste niveau, eller bare være okay. Så jeg skal i hvert fald have 8 timer hver nat. Og det betyder, at hvis jeg skal stå op klokken 7 for at møde i skole, så er det klart, så skal jeg senest i seng klokken 11. Og for mig hedder det ikke at ligge i sengen 8 timer, der hedder det at sove i 8 timer. Det betyder ofte, at jeg går i seng måske endda klokken 10. Også hvis jeg skal møde klokken 10 næste dag, eller klokken 8, det er næsten ligegyldigt. Virkelig, så jeg når at få sovet 8 timer, ikke bare ligge i sengen 8 timer. Og det betyder også, at man ikke kan ligge på sin telefon hele natten. Når jeg går i seng, så er det godnat og sov godt, og gerne en halv time til en time inden, uden at ligge med sin telefon op i ansigtet. Så det handler virkelig meget om at for mig justere på de helt små ting, der gør det bedre for mig. Jeg har sådan et Whoop her, som tracker min søvn, og hvor mange kalorier jeg forbrænder, hvor hårdt jeg træner og sådan nogle ting, som jeg støtter mig lidt op af i forhold til, i nat, der har jeg sovet, tror jeg, 9,5 timer. Så det er super godt. Ikke bare ligget i sengen, men reelt sovet i 9,5 timer. Det vil sige, at jeg nok ligger i sengen i 11 timer. Og det er meget. Det er klart, når man går i skole og skal op om morgenen. Men det er virkelig vigtigt, både i forhold til at fungere socialt, men også aktivt i skolen. Og hvis man dyrker sport og gerne vil kunne presse sine grænser, eller skubbe sine grænser, er søvn altså essentielt. Hvis man ikke får søvn nok, begynder det at påvirke psykisk. Man kan have det svært psykisk, men lige så meget fysisk. Man præsterer simpelthen dårligere, hvis man ikke har fået sovet ordentligt. Så det er virkelig vigtigt. Og den sidste ting i forhold til at skubbe sine grænser med vejr. Klart for mig handler det om, at der skal være i hvert fald 20-25 grader, så jeg kan bibeholde min kropstemperatur, som skulle være omkring de 39 grader her,
så høj som muligt. Men igen, det kommer også an på, hvad for en sport man dyrker. Jeg ved, hvis man skal lave noget lidt længere løb, eller hvis man for eksempel skal spille fodbold, generelt sådan en udholdenhedssport, er det klart, det er foretrække, at der er omkring maks 15 grader, fordi man kommer til at arbejde med så høj puls i så lang tid. Så det er klart, det er igen individuelt. For mig giver det mest mening at arbejde med høj puls i kort tid. Det kræver, at vi får noget varme, og hvis man skal arbejde med høj puls i lang tid, så er det mere behageligt at have noget kulde. Måske endda lidt regnvejr. Men for mig er det klart mest behageligt at arbejde med varme, gerne sol også, i forhold til mine muskler skal præstere bedst muligt. Håber får en mega fed fremlæggelse.